Når man skal sætte elastik i bunden af et ærme her, så skal man bruge nogle sikkerhedsnåle, og man skal selvfølgelig bruge den elastik, der skal ind i den løbegang, man skal sy hernede. Så man starter med at måle, hvor meget elastik skal man bruge, så man måler bare rundt om der, hvor ærmet skal gå til, på sin overarm eller underarm. Og så klipper man af lidt længere henne, fordi man skal lige kunne lave en knude rundt omkring den. Nu har jeg vendt ærmet på vrangen, sådan så at vi kan lægge den her op med knapnål hele vejen rundt, så vi får den her løbegang. Når der er sådan en runding på ærmet her, så kan det godt være lidt svært at få det til at passe, når man folder det op. Så jeg har lidt tip til, hvad man gør. Det skal foldes 2 cm op. Man starter med at gå herned til sidesømmet og folde den cirka de 2 cm op. Og så fastgør man den der. Så går man ned til midten af ærmet. Det har jeg strøget som en fold her. Og så lægger man den cirka 2 cm op. Og så skal man ligesom prøve at få det til at passe hele vejen rundt. Den skal jo være 2 cm hele vejen rundt, men man kan faktisk få den til at passe, selvom det ikke ligner her. Fordi den er klippet på skrå, så kan man lige få den til at stretche lidt, og så kan den faktisk komme til at ligge plant hele vejen rundt. Når man sætter nålene hele vejen rundt her, så kan det godt hjælpe, at man lige sætter ekstra mange nåle, og også nogle på tværs på den måde her. Sådan så man er sikker på, at man har fået det strukket godt nok bagved, til at det er samme længde som det her, du folder ind. Ellers kan det godt risikere, når man syr, at du ender med at have for meget af det her tilbage, så det ligesom lægger sig som sådan en fold til sidst. Så hvis man gerne vil sikre sig, at man får det fordelt ligeligt, så kan det være rigtig godt at tage lidt ekstra nåle i. Så når alle nålene er sat i hele vejen rundt, så er det vigtigt at huske, at man kun skal sy hertil, hvor man har sat en nål. Der skal lige være et lille hul, som er åbent, så man kan komme ind i løbegangen med elastikken. Hvis du ligesom jeg har foldet sådan lidt på sjus med, hvor mange centimeter du har lagt ind her hele vejen rundt, så er det vigtigt, at du, når du skal sy det, ikke syr i forhold til den her kant, men i forhold til den her kant. Fordi så ser det lige ud på den anden side, som man vil komme til at se. Så du skal bare sørge for, at den her kant følger en af de streger, du har besluttet dig for derude. Når jeg kommer herhen til, så hæfter jeg. Og så er der stadig en åbning her. Når man skal have den her elastik ind i den her løbegang, så skal man bruge sådan en sikkerhedsnål, som man bare sætter fast helt i enden her. Og så fører man den simpelthen hele vejen igennem, indtil man kommer ud på den anden side. Så er den ude på den anden side, og så kan man løsne den anden ende her, og så kan man binde dem sammen. Så skal man bare have den gemt derinde, og så skal man lige sy det sidste stykke her, hvor der stadig er en åbning.